det er, at y varierer på det her laveste niveau. Altså tænk tilbage på eksemplet med social tillid. Der havde vi, at social tillid var noget, der varierede blandt individer. Hvis y ikke varierer her, ja, så kan vi ikke bruge den information, der ligger på level 1 til noget. Så det er y, der afgør, hvor langt ned vi kan gå i analyseniveau, så at sige. Godt. En anden ting, vi lige skal på plads, det er level 2. Det er altså det overordnede niveau, og vi kunne sådan set godt fortsætte opad til level 3, 4, 5 osv. Hvordan skabes den afhængighed så? Jamen, den skabes, når vi har nogle forhold, F har jeg kaldt dem, som er egenskaber ved level 2-enhederne, altså for eksempel egenskaber ved landene, og det er nogle forhold, som vi ikke har inkluderet i vores model. Og det er samtidig nogle forhold, som påvirker vores afhængige variabel. Og det lyder lidt abstrakt, og derfor kommer der en masse eksempler på det lige om lidt, og så skal jeg nok gentage den her sætning til sidst. Men det er altså den situation, formelt set, der kan skabe afhængighed. Og lige lille krølle på det, som jeg også nok skal komme tilbage på, det er, at hvis de her forhold de også påvirker x, altså ikke bare y, men også vores x, ja, så står vi egentlig i en værre situation, fordi, som nogen af jer i hvert fald vil huske, så hvis nogle bagvedliggende variabler, som vi ikke har med i modellen, påvirker x og y, ja, så har vi omitted variable bias, som egentlig er et større problem med autokorrelation. Fordi autokorrelation gik på inferensen til populationen, mens det her, det går på vores parameterestimater. Og man kan sige, hvis vi har de forkerte estimater af en effekt, ja, så er det ligegyldigt, om vi kan inferere til en population eller ej. Fordi hvis den er forkert, så er den forkert og ligegyldig. Og en lille krølle igen på det, det er, at det er lige netop det her forhold med omitted variable bias. Det er faktisk noget, der man ofte ser ignoreret i multilevel-studier. Det skal jeg nok sige noget mere om senere. Men pointen er, at der potentielt så står vi i en situation ved afhængighed, som jo er skabt af, at vi har skabt variation på F. Eller vi har i hvert fald skabt potentiel variation på F. Vi har inkluderet flere lande eller de samme individer over tid. Så vi har selv sat os i en position, hvor der kan være variation på F. Vi kunne have nøjes med at kigge på danskerne, og så havde vi ikke haft den her udfordring. Så det er vores egen skyld, men det er jo selvfølgelig noget, vi var nødt til at gøre, for at kunne undersøge de ting, vi skulle. Men det kan man sige, det er ulempen ved multilevels struktur. Det er, at vi har skabt den her potentielle afhængighed ved, at vi har skabt variation på F. Godt. Lad os lige få noget kød på det. Det nemmeste eksempel er egentlig sådan lidt en parallel til situation 4, den her med, hvor vi havde reformer, valglovsreformer og så politisk engagement. Det er lidt det er taget fra en lærebog om multilevel. En meget anbefalesværdig lærebog, som jeg nok skal, der kommer referencer til sidst. Men det vi ser her, det er, man har bedt 17 testpersoner om at prøve et mini-ride meter, som kan måle, hvor god man er til at ånde luft ud. Hvor meget lungekapacitet man har, vil jeg tro, det er. Og det har man altså målt på 2 tidspunkter, occasion 1 og occasion 2. Det vi kan se, det er, at det her det er så observation, eller subject 1. Han kunne puste så meget ud der, og lidt mere der. Og det kan vi egentlig se, det er det mønster, at der er ret stor sammenhæng mellem, hvor meget man kunne puste ud til det ene tidspunkt, og puste ud til det andet tidspunkt. Og det skulle vi jo også forvente. Vi har at gøre med de samme individer. Og det at vente 5 minutter, eller hvor lang tid nu har gået, skulle ikke ændre ret meget på det her. Og man kan sige, det er dybest set, så er det her et test af, hvor godt et måleinstrument man har. Fordi man skulle gerne få nogenlunde de samme målinger, ellers er det et dårligt måleinstrument. Men det der jo er på spil her, det er, det vi kan se, det er, at variationen inden for individerne er meget mindre end den samlede variation mellem individerne. Der er ikke ret langt herfra og dertil, mens den samlede variation, den går helt hernede for ham her, manden på 80, og så op til en meget ung kvinde deroppe. Så der er altså stor variation, mens variationen inden for individerne er ikke ret stor. Og det er jo selvfølgelig F, der har gjort det. Der er nogle karakteristika
ved de her personer, som vi ikke har med i modellen, som skaber den her variation på tværs af individer. Nu har jeg lige skrevet ro-hat her, det skal jeg nok forklare om lidt, men det bliver klart om lidt, hvad det er. Godt, det var det første eksempel. Hvis vi så tager situation 1, så prøver vi, nu har jeg så sat nogle navne på de her level 1 og level 2. Vi har sat institutionel kvalitet, altså hvordan institutioner er indrettet. Det er vores level 2-variabel, og uddannelsesniveau er vores level 1-variabel. Og det er så, at vi vil undersøge, hvad deres betydning er for social tillid. Vi får altså en regression, der ser sådan her ud. Og hvis vi lige prøver at starte med level 2, og så lige huske på, at det her det er konstrueret data, fordi data de opfører sig aldrig sådan, som man gerne vil. Så det her det er nogle data, der er lavet til for eksempel skyld, som meget gerne skulle illustrere det her problem. Godt. Lad os prøve at se. Hvis vi ser her sammenhængen mellem x på level 2, det vil altså sige vores institutionelle indretning, og så vores y, som jeg sagde, vores social tillid, som åbenbart kan variere sådan mellem 2 og 10 cirka. I hvert fald i de her data. Og det vi skal forestille os, det er, at vi selvfølgelig har kontrolleret for level 1. Så det her det er den partielle sammenhæng mellem vores x på level 2 og så y. Det der man selvfølgelig først lægger mærke til her, det er, at observationerne ligger i de her bånd. Og det er selvfølgelig fordi alle de her individer eller observationer, de kommer fra det samme land. De kommer fra gruppe 1, som kunne være et eller andet land. Og de har jo alle sammen den samme værdi på level 2. De har alle sammen den samme institutionelle indretning. Der er ingen variation der. Og det samme kan vi se for de andre. Nu er der 7 grupper i det her tilfælde, og der er 1400 observationer. Det vi jo kan se, hvis vi kigger på den her, det kan man godt se. Hvis vi tager den her gruppe 2, residualerne for den gruppe, de er ret højt internt korreleret. Langt de fleste af dem, nu skal I huske, at orange det er sådan et sunflower plot, det er, orange betyder, at der er rimelig mange lige her. Langt de fleste af de her observationer, eller de her individer fra gruppe 2, de har et negativt residual i den her regression. Og på den samme måde så den her gruppe, som måske er gruppe 4, de har et positivt residual. Og lige meget hvilken gruppe vi ser på, så er der måske lige på nær, det er de her 2, så er der altså således, at residualerne har samme fortegn for langt de fleste af observationerne, og de er altså højt internt korreleret residualerne for dem her grupper. Ro-hat 0,43 kommer vi som sagt til om lidt. Lad os prøve at se residualerne. Det her, igen, så kan vi se, at de ligger fuldstændig på linje, fordi at hver gruppe har deres egen værdi på vores x-variabel. Så derfor, så, hvis vi lige prøver at ryste dem lidt, så kan vi se, hvor mange der er. Vi kan stadig ikke opfatte det, som om de ligger på en ret linje. Men det vi jo kan se, helt parallelt til før, det er, at for eksempel gruppe 2, ja, der ligger langt de fleste, har negative residualer, altså residualer under 0. Det svarer til dem her. Så det, der skaber afhængighed i den her situation, hvis vi lige går tilbage til her igen, ja, det er jo selvfølgelig, at der er nogle egenskaber ved de her lande, som påvirker social tillid, ud over det, vi har med i modellen. Det her er et land, som åbenbart har ret lav social tillid i forhold til, hvad vi skulle forvente, givet deres niveau af institutionel indretning. Og det her land har ret høj social tillid, og der må altså være noget variation, som skaber det her billede. Hvis vi lige hurtigt tager den modsatte, altså vores level 1-variabel, som jeg sagde kunne være uddannelse for eksempel, og igen så forestiller vi os, det er den partielle sammenhæng mellem
Uddannelse